أهلا وسهلا في جامعة جنوب الدنمارك. اسمي كينيت وأنا طالب هنا أدرس اللغة العربية والاقتصاد. Jeg havde rejst med min kæreste i Syrien, Libanon og Jordan. Og mit møde med de lande var så fascinerende, at jeg besluttede mig for, at jeg måtte lære noget mere. Og der fandt jeg det naturligt at lade sproget være indgangen til det. من الممكن أن نفعل مقارنة مجال. At jeg så valgte arabisk kommunikation, det hang sammen med, at uddannelsen her udbød et ophold i udlandet. Jeg havde på fornemmelsen i hvert fald, hvad arabisk-delen den indebar. Hvorimod kommunikationsdelen har været et helt nyt univers, der åbnede sig for mig. Og jeg må indrømme, at jeg er blevet virkelig overrasket over de dybder, at kommunikationsdelen indeholder. Det har været en god sammensætning indtil videre, og den kan helt klart bruges på mange områder. Tempoet er jo selvfølgelig, at du skal lave lektier, og du skal lave lektier, hvis du skal kunne følge med, men det er altså til begyndere, der starter med 0 viden om sproget, og det kan man sagtens være med på. Marhaba.